Det er sandsynligvis den ondeste Ferrari nogensinde. Det kan forklare, hvorfor de har døbt den 458 i Italien. Italien har ikke kun beriget den verden med Michelangelo og ham den gamle mand i Rom med den sjove hat, som de små børn skal holde sig på sikker afstand af. De har også givet superbilen, der ganske enkelt er konstrueret til altid at køre hurtigere end lovgivende tillader med deres akutte mangel på fantasi. For et par år siden, der præsenterede Ferrari deres 430 Scuderia, og det var sådan en super Formel 1 inspireret, hår på brystet gorilla-udgave af den normale 430, der var trimmet til 510 hestekræfter. Og måske har der været en fra Greenpeace forbi, så lige omkring der, hvor de lavede pressemeddelelsen, fordi hvis du læser den, så står der, at den efterfølgeren til Scuderiaen, den vil ikke få lige så mange kræfter. Den vil blive lidt lettere, så den vil kompensere for alle de her muskler på en anden måde. Og der må vi bare konstatere, at der var de fuld af løgn. Fordi det her, det er efterfølgeren til Scuderia. Og den har 100 heste mere, end en F40 havde i sin tid. Den er hurtigere end Enzo. Den har 570 hestekræfter. Men den er blevet mere CO2 med. Det er vigtigt at tænke på miljøet. Det er der, vi skal køre Ferrari. Men denne gang er Ferrari gået anderledes effektivt til værks. Inspirationen er ikke kun kommet fra Formel 1, men også fra en mindst lige så berømt tysk familiebil. Men at sige, at en Ferrari er lidt som en Golf, det kræver naturligvis, at du argumenterer rimelig godt for dig selv. Og det kan jeg faktisk også. Fordi den har for eksempel dobbelte trianer, ligesom Formel 1-racer op foran. Men bagved, der har den en multileds bagaksel. Og det er faktisk en lille smule Golf-aksel. Du har også F1-gearkassen, som vi kender, hvor man altid sad og gjorde sådan her, når man skiftede gear. Den er også væk. Den er blevet afløst af en 7-trins DSG. Og det betyder også, at det her, det er den første Ferrari, der leveres uden en manuel gearkasse. Sagde jeg DSG? Ja, sådan en kan du altså også få til din Golf. Alting er selvfølgelig inspireret af Formel 1. Altså, det gælder både den måde, vinden bevæger sig hen over karosseriet på. Det gælder også den måde, motoren fungerer. Og så er det hele interiøret. Altså her for eksempel, der er ikke nogen stilkontakter. Altså den der lille arm, der sidder på det. Det findes ikke i en Ferrari mere. Alting sidder på rettet lige fra hornet og til at blinke med det lange lys og tænde vinduesviskeren og skifte gear og blinklys og hele det her manetino-system, hvor du kan dreje og vælge forskellige køreprogrammer. Så du behøver stort set aldrig tage hænderne fra rettet. Bortset fra naturligvis, når du skal gestikulere til alle misæderne i deres Punto og Fiesta'er, som ikke kan finde ud af at forlade overhængsbanen hurtigt nok. Og det er nok godt det samme, når du kan accelerere fra 0 til 100 på 3,4 sekunder, og topfarten sådan lidt nonchalant er opgivet til over 325 km/t. Den har 570 hestekræfter med 9000 omdrejninger i minuttet, og lige for at give dig en idé om, hvad der sker, når man træder på sømmet i en bil med så mange kræfter, så prøv at følge med her. Det var så fra 80 til 160 km i timen. Rent teknisk bevæger Ferrari 458 Italia sig videre, end Ferrari nogensinde har gjort før. Som aerodynamikken. Altså, der er ikke en kurve, der er ikke et indsugningshul, som ikke har mindst tre funktioner. Som at køle kritiske komponenter, reducere vindmodstanden og skabe downforce. Du skal passe på med at rose italienerne. Det kan de ikke rigtig håndtere. Men der er ikke rigtig nogen vej udenom det. Ferrari har gjort det igen, eller de har ikke gjort det igen. De har faktisk aldrig gjort det så godt, som de har gjort det denne her gang. Så hvis du kigger på designet og historien, præstationerne og teknologien, så er der ikke rigtig nogen bedre sportslig bil, du kan købe lige i øjeblikket. Og nu vinder de garanteret også VM-titlen i Formel 1, ikke?